Velkommen til det her bag mig sidder de bedste anbefalinger i Fortnite, som kan nogle ret vilde ting. For 99 liv kan man få ens teammates tilbage igen, hvis de er døde. For 20 liv kan man få et tilfældigt våben, så vi skal altså prøve at spille kun med de våben, han giver os. Er du ny, håber du lyst til at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Hvis du skal nå i item shop, så husk at bruge min kode GONDAY. Det støtter mig, og jeg får en del af det, hvis du køber noget. Tak til jer, der bruger den, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Og der hvor NPC'en sidder altså oppe ved Underworld heroppe, så altså det vi skal op og lande. Og som vi kunne høre i starten, så er altså jeg rimelig vild, fordi de ting, man kan gøre med dem, der altså er ret sindssygt. Især hvis man spiller som Duos, Rivo eller Squat Tobacco. Jeg kunne lige bruge det ind for den 99 ens egen liv. Det er rimelig fedt lavet. Og så sidder den altså herinde midt i det hele. Så skal vi prøve at vinde spil kun med de bum, vi får frem. Så lad os se. Okay, en skar og SMG. Og en skar. Du kan i hvert fald ikke gøre det mere, ellers så dør jeg. Så lad os lige hukke os ud bagved, og skal lige have fundet noget healing, fordi jeg trykkede en til gang, så altså jeg dræbte mig selv. Så lad os lige få healet en lille smule op. Nu fik der en shotgun og SMG, og så har vi også en skar, den her striker her. Så udmærket. Men hvis jeg lige kunne finde et medkit, så kunne vi tage ind til ham igen, og så prøve at se, om vi kunne få nogle guldvåben. Det kunne så være rimelig sygt, hvis vi kunne det. Der er Big Satan, som jeg gerne lige have. Så en, der kommer herude bagved. Han får 50. Okay, så. Det var første kill. Nice. Tager vi mini, så det der big der. Eller ikke big, hvad hedder det? Medkill. Så nu lige for at poppe det. Nu er der ny en. Bare kom frem. Klar til at fighte. En, der virker rimelig god. Kom ned her. Au. Det var endnu en kill. Det var godt nok kaos. Du skulle da bare ind i min box, men jeg er fair nok. Vi vandt der. Og pixel, det der ikke med, og den våben her kan vi ikke tage, selvom den der kunne være rimelig fed. Så hvis de kommer ud og finder noget mere healing, inden vi skal se, hvilke andre våben vi også kan få. Hvis nu vi kan få nogle bedre våben. Og der er en mosesav. Altså, vi kan godt tage den med, men så kan vi kun bruge den som mobility. Du kan altså ikke godt damage med den. Og splashes. Den får vi lige kastet med det samme. Og kan så lige finde et medkit. Hvis jeg kan det, så kan vi tage hen og prøve igen. Der er bandager, den vil jeg også gerne med. Og faktisk, så har vi solen, så det er helt perfekt. Chest, lad os se. Der var flere bandager. Så vi kan faktisk godt prøve at gå op en til gang. Og så bare spørge om endnu flere våben. Medkit. Nej, fordi altså, vi har 10 bandager. Nu har vi 15 stykker. Det er så en god chat. Åh, chok, hvis det er godt at med. Men så skal vi droppe enten vores SMG her, eller striker. Så jeg tror, vi dropper SMG'en, og så har vi chok, hvis med, så vi har noget mobility. Og der har vi splashes. Jeg tror bare, vi kaster. Så vi får fuld liv. Der er lidt flere shockwaves. Og svortrin. Hvem er det, der vil komme nu? Det er dig dernede. Du fik ikke gået særlig mange skridt, før du bare blev laseret ud. Så lad os prøve at gå tilbage igen. Se, hvad våben vi kan få. Vi kan få et guldvåben. Og svortrin nu. Du herop. Hvad så? Nice. Det var endnu et kill, og du havde faktisk medkitter. Det er sindssygt. Du har et stykke. Så tror jeg bare, vi dropper minisene der. Vi så kommer lige her, når jeg snakker med ham herovre. Vi offrer nogle liv lidt. Så sidder bare stille og roligt hernede. Så nu kommer vi lige herned til dig. Så må jeg heller lige få. Men det kan jeg ikke bygge. Det er jo sådan der. Kan jeg bygge herop? Det kan jeg godt. Så kan jeg blive laseret ud. Så er 20 liv. Okay, pistol. En striker. Oh. Den er lilla. Det er sindssygt. Og så er det en til gang. Så tager vi lige noget bandage nu, så vi lige kan spørge om lidt flere våben. Altså en meget fed måde at loot på det her. Altså aldrig set før. Men nu der er jo en solo game. Men havde jeg været i et duo, trio eller squad game, så er det altså her i midten, hvor man kan reboot ens venner. Det er ret fedt. Og igen, lad os se. What? Vi fik en SMG. Vi skal spørge om vi. Jeg fik en bandage, men bare fordi vi droppede dem. Kom så, I måtte guldvåben. Okay, jeg skal bare spørge efter det. Og så er det en guld striker. Og kan vi så også få en. Nej, jeg kan ikke gøre det mere. Jo, men vi har altså simpelthen også gjort det ret mange gange. Så det forstår jeg, han måske er lidt træt af at slå. Men ja, vi har altså en hammer shotgun. Og så har vi en striker i guld. Så lad os se, om vi kan få det win. Jeg skal bare lige tilbage hertil. Det var her, vi har droppet vores minis. Vi ligger der. Vi er så fint og venter. Lad os komme afsted og se, om vi kan finde andre fight. Med kan tage med. Og zup. Har vi jo en flowberry. Den tager også gerne med. Så skal vi bare afsted nu. Ud og finde flere, vi kan fight. Der er en bil dernede. Den kan vi godt lige tage. Og lad os se, om Artemis hun går rundt herover, fordi hvis hun gør det, det gør hun. Så får vi altså lige høre hende. Altså, det er dumt ikke at gøre. Du står og har en fest der. Det kan jeg godt forstå, fordi nu kommer vi, og så hører vi dig. Så kan du komme med os rundt. Der kommer også en. Det var endnu en kæld. Og skal vi bare tage bilen og så bare køre hen til, jeg ved ikke, Raft måske. Det kunne vi da godt prøve at gøre. Så ind i bilen. Og så skal vi lige have Artemis. Vil du med? Det vil du gerne. Og så er det bare afsted til Raft. Så er der stadig 27 andre tilbage. Vi har altså 5 kills. Og flyve direkte ned i vandet. Så skal vi bare lige have Artemis til skat med den. Jeg tror, der er nogen, der fighter herinde, fordi medaljen ligger her bare. Der er stadig shockwave. Så vi kan skynde os derhen. Jeg bliver altså godt gang i den. Ramt hårdt. Og så er en, der skyder over før. Men hvor er den der medalje henne? Jeg synes ikke, jeg kan finde den. Hvad er det en, der har taget den nu? Nej, det var min Artemis, der skattede.
Hvad så? Nice. Så der er en til der. Åh, ramt hårdt. Nice, det var endnu det kælde. Så hvor er medaljen henne? Her måske. Yep. Det er sindssygt nok. Og der skal andet med, jeg tror ikke, der er flere, der er blevet markeret. Der var bare kæmpe fight herover. Så kommer jeg bare lige og plukker begge to ud. Det var ikke helt skidt. Jeg skulle tage se, om vi skulle have den der med den. Og det er fuldstændig glemt, at det kan jeg jo ikke. Kost, jeg kan tage med i stedet for Shockwaves. Men der er Shockwaves, altså jeg lidt bedre føler jeg. Og så har vi jo den der Rocket Horns her. Den kan jeg heller ikke tage. Så jeg tror faktisk bare, vi skal have stedet finde flere, vi kan fight. Og medaljen skal andet, tror jeg. Yep. Hvis jeg ikke skal noget, så det burde hun gøre lige om lidt. Så det er bare ind i bilen. Det var altså perfekt tidspunkt, vi kommer. Jeg følte bare lige det der på. Kan jeg måske tage hen til den her bunker, der ligger herovre. Se om der skulle være nogen dernede. Så ud her, og så tager vi zipline op. Så ligger bunkeren lige derovre. Så skal Artemis bare lige scanne. Så ved om der er nogen dernede. Men vi kan gå herned til. Og så kan vi lige gå sådan der. Så kan vi altså lige selv prøve at kigge lidt rundt. Jeg kommer faktisk ind i en bil nu. Og for før eller sådan noget. Kommer der en til. Okay, fint nok. Så der er to personer nu. Du har ham for 131. Du er så snit. Nej, hvad skal du gøre med den? Så er Shockwaves. Jeg ved ikke, hvad du tænker på nu med den. Er vi klar? Yeah. Hvor er du henne? Du er herinde. Du bliver skudt ned. Vi har sindssygt stillet endnu. Jeg tror lige, vi tager en Shockwave. Jeg skal så lige her bagved. Det er blevet nødt til at poppe mælk, at jeg har kun ét liv tilbage. Det var så tæt på galt. Sådan er så vi helet. Og lige på Flowberry. En art med stød, men begge to de altså er skattet her nu. Au. Hvor skal de begge to gå efter mig? Altså, ikke fair. Jyn. Så vil de her bagved, så de får på medkætter. Så vil de altså fight imens. Det er en god spiller, det der. Men de begge to går efter mig, det er altså ikke helt fair. Lad os lige skynde os ned i bunkeren her, fordi så vil jeg så lige få fundet noget mere healing. Der er brug for. Lad os se. Hvad får vi? Der var medkætter. Hvad kan vi så få heromme? Der var ikke noget healing. Den her. Heller ikke noget. Og der er Big Shield. Der får vi lige poppet det. Folk er scannet igen. Så har vi Shockwaves med. Den bliver tør for. Så tror jeg ikke, der er mere hernede. Så vi har kun en Flowberry med 5 Shield. Det er godt nok ikke meget. Men lad os lige få modde vores våben. Det kan vi gøre. Så på med den der. Og så har vi Drumbag. Laser. Og den der. Vi har faktisk stort set alt sammen på. Det var bare lige... Ja, der er noget sigtekorn, der skulle bruges. Lad os komme op igen. Der er du. Han får 51. Nej. Du er ked nu. Han får 80. Og så, ja, jeg fik der endelig. Det var altså noget en fight, det der. Jeg skal lige huske, at vi en shotgun. Det må jeg ikke glemme. Og så nede på, der kun er 11 andre tilbage nu, og vi har 8 kills. Se ud til, at der er en på vej hen til Loot Island. Så der kan vi da også derhen. Eller vil du hen og fight mig? Det kan også godt være. Og så er dernede. Der er fuld fart på dig. 26. Og du ramte godt. Og så. Han får 60. 1. Nej, og så. Der skal du ikke. Det er forbudt. Bliv her. Du må ikke bare tage væk sådan. Jeet. Nu her. Du er mega snit. Jeg har selvfølgelig ikke flere Shockwaves tilbage. Ja, perfekt der. Jeg ved ikke helt, hvad du lavede. Du stod bare og... Jeg kiggede herinde, men så tager vi din medalje. Og flere minis. Og det andet kan vi ikke tage. Okay, nice nok. Ind i riften. Jeg skal bare videre mod næste zone. Du er dejligt over desværre ikke. Og den medalje der, den er altså ikke blevet taget. Så hvor de sidste spiller løber rundt henne, det skal vi ned og finde ud af. Men heldigvis så har vi scanningsmedalje, så det er meget godt. Og ser en derovre lige fremme. Der er der en, vi kan fight. Det bliver ved togskinnende. Så er det fight. Du ramt på 73. Og så blev du laser til sidst. Er der flere, der vil kigge frem? Det er ikke helt sikkert. Det kan måske være, vi kan finde en kost, fordi det kunne altså godt bruge nu. I stedet for 12 minis, det er lige mange nok minis at holde. Og skulle vi selvfølgelig ikke lægge en kost herinde. Nej. Skulle der ikke? Så tager vi da Shockwaves med. What? Ikke tage dem? Okay, det er mærkeligt det her, men... Nå, det kan vi så ikke få med. Der er fodtrinde. Så der er fight nu. Vi måtte brunde ind i huset. Yep. Gør du også. Og så her. Du ramte hårdt. Det var endnu en kill. Så skal vi bare tage Bixel med. Og få holdt noget andet end 12 minis. Fordi jeg synes ikke, vi kan finde sådan noget andet, der sætter sig med. Det skulle måske være i den her test her måske. Nej, var der heller ikke lige. Storm kommer så. Jeg skal bare stadig igen. Kun tre andre tilbage. Der er en dernede. Du står og lootede det forkerte sted, Marker. Der skulle du altså ikke stoppe op. Så har vi Splashes med. To andre tilbage. Og så er vi stærkt. Så skal vores medalje bare lige få scannet en gang. Så vi kan se, om der er nogen i nærheden af os. Der har været bygget helt derovre. Scannet og nej. Der skulle jeg ned. Hvis bare jeg havde en kost eller Shockwave, så bare kunne komme hurtigere ned.
45. Nice. Og der skulle efter en, der også er dernede. Lad os bare komme ned og få det afgjort. Lad os få det win. Men jeg får dem fra jeg ham der NPC'en af. Altså kun den blev brugt i hele spillet. Den blev bygget nu. Der skulle bare lige laser sted. Så finder vi altså. Okay, Mikko. Giv videoen en like, hvis du kunne lide den. Og ellers bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.